Kan det danskes? Kan det danskes? Ja. Kan det danskes? Kan det danskes? Kan det danskes? Ja, det kan. Volvo 7-tasses, cruising gennem byen. Venstre arm ud, jeg kan mærke vinden flyve. Ingen Ferrari, men jeg føler mig fin. Svensk stål, den stil, og jeg holder min linje. Volvo 7-tass, hele holdet er med. Bassen går boom, når vi triller afsted. De spørger, er den hurtig? Jeg siger nogenlunde. Kan det danskes? Hele bilen råber 100! Jeg starter motoren, den hoster lidt først, men den kommer altid videre, selv når tanken er tørst. Har en wunderbaum hænge, duften er stærk, og et gammelt kassettebånd, der stadig gør sit værk. Stedet står skævt, men min attitude er lige. Jeg har kaffe i kopholderen, vi skal ud og kigge. Ikke noget flex med et italiensk navn. Jeg har Volvo på grillen og respekt i min havn. Naboen har en Tesla, han siger den er smart, men min nøgle skal drejes, før mit eventyr tager fart. Der er plads til en sofa, måske også en ged. Kan det danskes? Jeg bare læg sæderne ned. Volvo 7-tasses, cruising gennem byen. Venstre arm ud, jeg kan mærke vinden flyve. Ingen Ferrari, men jeg føler mig fin. Svensk stål, dansk stil, og jeg holder min linje. Volvo 7-tass, hele holdet er med. Bassen går boom, når vi triller afsted. De spørger, er den hurtig? Jeg siger nogenlunde. Kan det danskes? Hele bilen råber 100! Jeg har ternet skjorte og en kasket lidt skæv. Kører 95, men det føles ekstremt. Instrumentbrættet lyser som et juletræ, men så længe den kan køre, siger Peter bare yeah. Bagagerummet fyldt med alt muligt skrammel, en døgnkraft, 2 kabler og en grill fra i sommer. Hvis verden går ned, er jeg klar til at bo i min Volvo med tæpper og en pose Haribo. Ingen fartbøde, jeg har styr på min fod. Jeg cruiser så roligt, så politiet bliver i godt humør. De kigger på vognen og nikker diskret. Kan det danskes? Ja, det er næsten poetisk. Fra København til Kalundborg, fra Aalborg ned mod syd. Når Peter 50 rammer vejen, så skruer vi op for lyd. Svensk maskine, dansk chauffør. Hvis du ser os i dit spejl, ved du godt, hvem der kører. Kan det danskes? Kan det danskes? Kan det danskes? Ja, det kan. Volvo 7-tasses, cruising gennem byen. Venstre arm ud, jeg kan mærke vinden flyve. Ingen Ferrari, men jeg føler mig fin. Svensk stål, dansk stil, og jeg holder min linje. Volvo 7-tass, hele holdet er med. Bassen går boom, når vi triller afsted. De spørger, er den hurtig? Jeg siger nogenlunde. Kan det danskes? Hele bilen råber 100! Kan det danskes? Volvo 7-tasses. Ingen stress, bare cruising. Kan det danskes? Selvfølgelig kan det danskes.